Da jeg var frivillig i Bolivia, der lavede mig og Sara en fundraising, hvor vi samlede ind en masse penge ind til gaver til børnene, fordi de ikke havde så meget legetøj, vi kunne lege med dem med, når vi var ude ved dem. Hvor vi fik samlet 2.000 kroner ind, hvor at da vi så havde alle pengene, så overraskede vi Dante og gik ud og købte ind for 2.000 kroner til legetøj, hvilket er meget i Bolivia. Og overraskede derefter børnene. Sara gjorde det i Mercado Campesino, og jeg gjorde det i Tacaloma. Jeg har aldrig set nogen børn blive så glade for sådan noget legetøj som puslespil for eksempel.